siger vi farvel til lejligheden. Det har været ganske fint. Og der er en dejlig udsigt ud over havet nu her. Om morgenen. Ja, jeg håber bilen holder dernede. Det gør den også. Ja, men det har været fint. Det er i hvert fald et sted, man godt kan vende tilbage til. Det er helt sikkert. Vi har ryddet op og taget lagener af og alt sammen, som der nu stod. Ja, men det går ikke længe, så går vi ned til bilen, og så kører vi imod Aarhus. Jamen, så sagde vi farvel. Det er en god lejlighed, vi havde på øverste der. Det var et rigtig godt sted. Jeg kunne godt komme igen. Stille og roligt gøre det. Ja. Hovedvejen i Frederikshavn, den er hernede. Man kan se havet. Men nu går jeg hjemover. Først og fremmest til Aarhus færgen. Men det har været meget fint. Og vi har været heldige med vejret, synes jeg. Frederikshavn nu. Langs med kysten i øjeblikket. Og kører fra kysten længere ind i landet. Men det er virkelig smukt. Det er det. Ja, det er simpelthen lækkert. Vi kunne godt have en eller 2 dage heroppe endnu. Der er lidt tog på isen. Det er også en halv tid derovre. Ja. Det bliver forhåbentlig også parkeret. Og det er bare nedad jo. Aarhus. 200 meter. Jamen så bliver det lige pludselig tåge. Og det bliver det nok måske hele resten af vejen. I hvert fald et stykke tid, for det så jeg godt i TV-avisen og verden i går. Men det var i hvert fald meget flot. Og vi kørte fra Frederikshavn. Ja, den er ikke langt væk. Ja. Jamen vi holder her og lader. Ikke så langt fra Aarhus. På en OK-lader. Og nu når jeg skulle filme, så var vi lige oppe på 121, men gik den så ned til 98. Ja, det var klart jo, men den har stået på 121 et stykke tid. Nu skal Ina ind på toilettet. Så den sank lidt nu her, men det er også når der kommer mere på batteriet jo. Det er lidt tåge. Jamen så er vi på vej ind i Aarhus. Kører ned ad en temmelig stor bakke. Så er der jo et højhus foran der. Indtil videre så skal vi bare lige frem. Men det er meget sjovt at se, der bare ligger bare et stort højhus i Aarhus. Jamen så kører vi ombord på færgen på Molslinjen her fra Aarhus. Aarhus Odden. Det er ufatteligt, man kan få så mange biler ind i sådan en båd. Express 4. Hvad? Slukket. Ja, Molslinjen og sejler imod Odden fra Aarhus. Det er jo nok pragtfuldt vejr. Det var tåge. Nu vi kørte bil, men den er lettet for længe siden.
spidsen Odden. Ja. Nu er vi på vej mod Rørvig. Der skulle være 31 km. Ja, vi kører stadigvæk på Odden. Og jeg troede bare, det var sådan noget fladt noget. Jeg har aldrig været her før, men det er det i hvert fald ikke. Der er fine bakker. Flot natur. Men nu begynder Odden at blive lidt bredere. Kommer også mere ind på selve Sjælland. Jamen, så er vi ved færgelejet i Rørvig. Det er lidt mindre end som det, vi har været vant til at se. Det er synd, det bliver tåge. Ja, men her havde nok været dejligt, hvis bare at man havde kunnet se noget. Ja, færgen er ikke kommet ind endnu. Jeg tror, der ligger en restriktion derhen. Ja, jeg må hellere bare se komme ind i bilen igen. Jamen, færgen er kommet ind. Og nu er bilerne ved at køre fra Borre. Så kan vi nok snart køre ombord. Tak. Tak. Vi er fundet. Ja, jeg har opgivet, hvad hedder det, bilnummer det hele. Ja. 1. Ja, men jeg skal lige. Der må man godt blive siddende, tror jeg. Ja, det tror jeg bare, vi gør. Ja, men du gerne vil lige op og kigge. Der er jo ikke en tid at se. Kan jeg jo lige kigge og så se, og så gå ned igen. Ja. Jamen, vi går lige op og kigger en gang. Om der er noget spændende. Nu er vi udenfor, og vi sejler i kameraets retning, men vi kan ikke se noget. Det er lidt ærgerligt, eller rigtig ærgerligt, nu når vi er på sådan en færge. Men her står bilerne nede. Men en sød lille færge. Jeg havde æderdød med at være sjovt, hvis vi kunne have set noget. Nu kommer vi ned på bildækket igen, vel? Ja. Nu kan vi bare sætte os ind i bilen. Ja. Jamen, det var den færgetur. Ja, det gør du bare. Jamen, så er vi ankommet til Hundested. Nu var det ikke længe, så kan vi køre. Så er det os. Jamen, tak for turen. Lidt ærgerligt, at det var tog, som vi ikke rigtig kunne se, eller skulle vi have set fra Hundested til Rørvig, eller omvendt. Men ja, det er jo tog her, men knap så meget måske. Jamen nu skal vi lidt til venstre og følg til Blistrup. amtsvejen rute 225. Jeg skal bare lige frem her, men Fortsæt 12 kilometer. Skulle du lige have den med på den her sag? jamen nu kører vi igennem Vinderup, og vi kunne i hvert fald se lidt af kirken. Men vi kommer nok ikke så tæt på den, men det skulle være der. Stefan er nu, som graver. Ja. Ja. Nej, det får vi nok ikke filmet med. Nu drejer vi fra kirken igen. Jamen så holder vi her i Blistrup og lader. Men nu går vi hen til Stefan og Marine. Til Emilie og Stefan. Nej, der er nogen, der ikke. Drengene. Jamen, du kan se
Og bilen den holder nede og lader. Midt i byen vel, nærmest. Men der var ikke længere, som vi kunne gå. Der er en til. Jeg har den her. Ja, men nu skal vi spise lidt kage. Det ser rigtig godt ud, det der. Først, Har I noget, I vil sige til kameraet? ikke Nej. alle chokoladen er lækker. Ikke andet, at det er weekend nu. Så nu skal jeg holde fri og bare se fjernsyn, eller hvad du skulle hele tiden. Det er hele dagen. Og spille Uno, eller hvad? Stefan, han vander. Hvad var det, du sagde, det var forresten? Det er til køkkenhaven. Ja, køkkenhaven, ja. Men det var ikke længe, så kan du komme rigtig i gang med den jo. Den er i gang. Og den er i gang. Det jeg mangler. Regning. Matematik hedder det nogle børn, ikke? Regning, den er. Ja, ikke i skole, det er det. Det er nede på far. Ja, det er ikke det jo. Jeg har så godt okay, men jeg har ikke på flødeskålen. Jeg kunne da godt lide chokolade. Så hvis der står der til klokken 5:40, så er der 100% på. Nej, så smager du det her. Jamen altså, hvis jeg kunne det er 100% Nej, det er spændende i den første, fordi du ved ikke, om du kan lide. Hvis du lige sætter fast på kage, så er der aftensmad. Så tror jeg ikke, du kan lide. den nærmer sig de 100%. Så det er jo dejligt. Ja, så går man bare gå rundt om hækken her. Drej til højre og følg Stenlysåsen, og derefter destinationen er til højre. Jeg er på vej tilbage til Emilie og Stefan og Stenlysåsen. Destinationen er til højre. All I need is one night. All I need is one night. Foretag en uvending, og derefter drej til venstre og følg Lundtofte Kirkevej. Altså, jeg synes, det er super mærkeligt. Også i French Montana er tilbage med det her, hvor han har samlet noget 80'er disco og Luciano Went Death on a Bitch. Hold da, hamrende ferie.